Hej. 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 Godmorgen. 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 God eftermiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. God aften. God aften. God aften. God nat. God nat. God nat. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Beklager, jeg hørte dig ikke. Beklager, jeg hørte dig ikke. Beklager, jeg hørte dig ikke. Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor er du fra? Hvor er du fra? Hvor er du fra? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Fint, tak. Fint, tak. Fint, tak. Og du. Og du. Og du. Dejligt at møde dig. Dejligt at møde dig. Dejligt at møde dig. Dejligt at se dig. Dejligt at se dig. Dejligt at se dig. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Farvel. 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 Vær så venlig. Vær så venlig. Vær så venlig. Tak. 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 Ja. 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 Nej. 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 Taler du engelsk? Taler du engelsk? Taler du engelsk? Ja, lidt. Ja, lidt. Ja, lidt. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke.